Jo, hvad så YouTube? Jeg har lige startet en ny kanal, og det er en fyverikanal. Ja, lad os så være at vise mig mit fyveri part 1, 2019-2020. Vi startede med to kviksølvbatterier. Dem, der var sådan noget dejligt noget til 300 kroner. Og det plejede normalt at koste 298, så det er et godt ting. Og så har jeg skypumpe. Jeg har købt Antarktis-sortimentet i år, det vil sige, at jeg fik Sydpolen-raketten med. Og ja, de er bare ikke så gode. Der er kun 57 gram i. Kan jeg sige det? Gud, det kan være, at jeg lige skal sige, hvor mange gram der er i her. Kan vi kigge? Der er 68 skud og nem på 211,2. Det er okay. Skypumpe, det er der. Der er 210, og der er 16 skud. Det er også helt okay. Og så har jeg et havgus, der jeg vil købe over 500 kroner. Det er jo bare lækkert nok. Der er 30 skud. Og 215 gram krudt. Og så har jeg et... det er dumt, det er tungt. Jamen, jeg kommer lige tilbage, når jeg har fikset det. Så er jeg tilbage. Lad os se, hvad der er her i. Yes. Det er et batterisortiment. Der er jordskæl. Der er 24 skud og 139,2 gram krudt. Så har vi meteor. Der er 25 skud og nem og 207,5 gram krudt i. Så har vi det store orkan. Jeg mener, der er 300 gram krudt i, hvis ikke. Okay, der var 304, og der er 16 skud. Rimelig store effekter, tror jeg. Så jeg mener, at de har lavet orkaner og dem her batterier om i år. Jeg mener ikke, de var sådan sidste år. Jeg købte også det, jeg satte sidste år, og det er rigtig gode batterier. Det kan fandme godt anbefales. Det er i hvert fald en ting, der er sikkert, at viftebatterier er helt små og næsten. Fandme godt forstå, hvorfor de giver det gratis, når du køber over 500 kroner. Det er allerede totalt meget smadret. Og så har jeg 5 bomberør for Harald Skrald. Ja, jeg skulle bare have nogle bomberør. Og så ville jeg også godt prøve dem, fordi jeg mener, at de har lavet dem om. Og så har jeg en pakke 30mm Thundershots. Jeg havde også dem med 20, men dem har jeg så fyret af og givet til nogle venner. Så har jeg 2 af dem her. De er rigtig, rigtig, rigtig gode og rigtig, rigtig, rigtig kraftige. Og de springer sygt flot. Jeg mener, de er max loaded. Der står ikke nogen steder fucking meget krudt, der er i. De er i hvert fald, 58 gram. Kan I se der? Den gider fokusere. 58 gram. Det var ikke så godt fokuseret, men det er fint. Der må jeg 2 af. Gud. Men det er så mange gram, der er i stedet. Der er... Fuck, står det ikke nogen steder. Der er 18 gram i en. Der. Så det er udmærket. Men bomberørene, hvor meget er der egentlig i dem? Ikke magt, der er så ikke at tage ud, hvis man skal kigge. Nej, det skider vi ikke. Ja, selvfølgelig, så har jeg fucking Stævns Klint. Skal man have, eller som en Rasmus Paluk, den. Stævns Klint. En Stævns Klint 1. Mener, de var større sidste år. Den er ikke max loaded igen i år, men der er 26 gram krudt. Jeg mener, der er en del mere på 5'eren. Hvad fanden, det er også en etter. Hvor fanden er den kugle så større end den anden? Kom nu ind med jer. Bøse raketter. Sådan der. Kom nu ind. Altså, hvad fanden? Jeg skal den helt over til siden? Hvad fanden skal jeg? Sådan der. Ja, det var simpelthen mit
Fyrværkeri 2019-2020, part 1. Jeg skal nok i Bilka og sådan lidt hjem og fix. Ja, det var ellers det. Tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, og I må endelig gerne skrive, hvad jeg skal købe. Det må vi faktisk gerne. Nå, vi ses i min næste video. Hej hej.